Der siger vi rigtig hjertelig velkommen til et nyt program. Og vi skal i dag tale lidt om helse, men vi skal gå lidt, kan man sige, uden for almindelige helseproblemer. Vi skal faktisk komme ind på det der med at have det godt. For faktisk en glad sjæl bringer lidt om. Det er faktisk Guds løfte, og det er faktisk det, vi har brug for. Det er, at glæden fylder vores hjerter. Altså, den hellige ånd formidler til os fred og glæde. Og det her er sådan noget vældig konkret, faktisk. Jeg har et indslag her, det får vi ikke med i det her program, men det var faktisk en nede i Indien, som gerne ville have forbøn. Jo, for hun ville så gerne være glad, ligesom de andre kristne var. Og det kan jo godt lyde sådan måske en lille smule banalt lige i udgangspunktet, men hun mente det virkelig alvorligt, så jeg bad for hende. Og så snart jeg begyndte at bede, så begyndte hun at skrætte lå. Altså, glæden strømmede ud af hende simpelthen. Og 3 timer senere, da mødet var slut, så måtte de faktisk bære hende ud af lokalet, for hun var ikke færdig med at le endnu. Og hun lå så meget, så hun kunne ikke rigtig stå på sine egne ben. Så det er noget vældig konkret, så hvis du mangler glæde, ja, så vil jeg gerne starte med at bede for dig faktisk. Nu ved jeg godt, der er sådan nogle, hvad man kalder det, latterkursus eller sådan noget i dag. Jeg har ikke prøvet at være med på sådan en her, men i og for sig er det jo en god og positiv ting egentlig. Allerbedst faktisk, det er, at vi ligesom får den latter og den glæde, at vi får den fra den hellige ånd af, det er faktisk det der allerbedst måde at få det på. Men det kan være mange andre ting, du er glad over, og det skal du selvfølgelig endelig blive ved med. Der er ingen grund til at begynde at sørge sådan. Det er vigtigt at være glad. Og om du synes, at jeg måske, der var en, jeg husker en pinsemorgen, så sagde jeg og undervise på tv, og så var der en, der ringede ind på telefonen, var så galt på mig, fordi jeg kunne ikke tillade mig på sådan en højhellig pinsemorgen og se der og se og le på tv. Men det kan man faktisk godt, fordi man er faktisk lov til at være glad og sådan bare glad. Og det må gerne give sig udtryk. Og så er det faktisk sundt også. Det er både sundt for dig selv, og det er sundt for dem, som er omkring dig. Fordi glæde, det er godt for, ja, for sjælen. Og det er faktisk godt for både ånd, sjæl og legeme, tror jeg. Fordi at vi fungerer meget bedre, når vi er glade, og når vi udtrykker glæde. Så Gud er god, han vil gerne give dig noget lige nu. Og han vil gerne virke akkurat nu. Han vil gerne virke med sin nåde. Og Gud er god, han vil give dig noget akkurat nu. Han vil give dig af sin glæde. Det, som jeg egentlig ville have kommet ind på også i det her program, det er det med gaver, altså Guds gaver til mennesker. Og der står i 1. Korinthebrev, det 12. kapitel, så står der, at Gud giver os på overnaturlig vis ord af visdom, ord af kundskab, ord af tro, kraft til helbredelse, kraft til at udføre mirakler, for og profetisk tale og bedømme ånder og forskellige slags tungetale. Og her, når vi drejer sig om forskellige slags tungetale, så er det egentlig så lige så konkret, som det står. Fordi tungetale, det vil sige at tale i et sprog, vi ikke kender, det kan have mange forskellige positive funktioner. Dels så kan vi så risikere at få et sprog, som andre kan forstå. For eksempel, så vi havde jo sådan et rehabiliteringscenter en gang i gamle dage, og vi kunne godt lide sådan at gå op i den lokale pinsemenighed sådan om søndagen. Det var ikke, fordi vi egentlig hørte til der, men det var sådan en god, det var sådan en god ting en søndag. Så vi gik derop, og jeg gik en dag derop sammen med en, og han kunne da slet ingen sprog i det hele taget. Så men vi sagde bare derop, og så var det pludselig, så begyndte de at bede og takke Gud, og så begyndte de, og jeg bare udtrykke sin glæde og bede til Gud. Og det var så også forskelligt, der ligesom talte i
forskellige slags tungetale. Og det er så tungetale, det kan være nødvendigt, at nogen kan tolke det, og det kan være sådan, at vi taler til en bestemt person. Men faktisk så skete det, at ham jeg sagde ved siden af, som jeg var gået sammen med på vejen derop til mødet, han talte også i tunger, ligesom alle de andre. Og så bagefter så hente sag på rækken foran os. Hun kom så og fortalte, at han talte endda en speciel slags, jeg tror det var gammel hebraisk, han talte, og hun var hebraisk lærer i Israel. Hun var hjemme på besøg, og så var hun så gået med nogle af børnene, som skulle på møde den dag, fordi det var en speciel dag også for børn. Så hun forstod hver eneste ord, han sagde, på trods af, at ham jeg fulgtes med, han kunne ikke et ord på noget som helst andet sprog end dansk. Så på den måde kan Gud virke, altså komme med direkte forkyndelse gennem det, at vi taler ud i sprog, som vi får fra den hellige ånd. Så det er noget, der er for hver eneste en. Og det der med, at vi får kraft, når den hellige ånd kommer over os, det er faktisk veldig vigtigt, fordi at Gud vil også fylde dig med kraft akkurat nu. Jeg husker en gang, jeg talte på tv oppe i Oslo, og så var der faktisk en kendt person faktisk, som ringede ind bagefter og siger, at dengang jeg der så undervist over tv, så begyndte han at tale i ukendte tungemål. Og altså, han blev døbt med den hellige ånd, som Bibelen også kalder det. Og det behøver altså ikke at være, heller ikke at være i en kirke eller noget. Det kan være hvor som helst, fordi at Gud ved godt, at du har brug for Helligåndens kraft, hvor som helst, at du færdes. Så det er altså nogle af Guds gaver. Og så vi skal lige tage den sidste gave med her. Det betyder, den taler om tolkning af tungetale. Og det fungerer på den måde. Ofte så har man hørt, at det fungerer i en menighed, så at en taler ud et sprog, som han ikke selv kender. Og så bagefter så kan der så være en anden, for eksempel, som taler det der sprog ud, for eksempel på dansk. Og på den måde så kan hele forsamlingen så få gavn af. Det var jo så egentlig, kan man sige, man godt sammenligne med, at det var et profetisk budskab, eller det var i hvert fald tunge tale, det var ord, som kom direkte fra den hellige ånd, og som i første omgang ikke blev forstået, men så i anden omgang, så var der nogen, der fik forståelsen, også overnaturligt, og på den måde, så blev det til gavn for hele forsamlingen. Det skal vi selvfølgelig altid sørge for, når vi er samlet, og også når kristne er samlet sammen, så skal vi selvfølgelig sørge for, at det vi gør, det er noget, som kan gavne alle, som er til stede. Så Gud er god, og han vil gerne fylde os alle sammen. Og det er jo en af det der, når vi ligesom er fyldt til overflod, så er vi, det står jo, fra deres indre, som tror på mig, skal det rinde strømme af levende vand. Det vil faktisk sige, at det, som virkelig bliver til gavn for andre, det er ligesom det, der strømmer over. Du kan godt sige, at vi er som, ja, du kan måske sige, at vi er som et springvand, ikke også? Der springer op i luften, og så det, som er overskud, ja, det springer op og falder ned igen, eller hvad det nu gør. Altså, sådan er det egentlig. Fra deres indre, som tror på mig, siger Bibelen, skal der rinde strømme af levende vand. Og du kan faktisk tage imod en fylde af den hellige ånd akkurat nu, og tegnene kan være, at du begynder at tale i tunger, eller du måske begynder at tale profetisk, altså det vil sige, at du udtaler nogle ord på dansk, som du egentlig ikke selv har skabt eller tænkt på faktisk, men det kommer bare ud af dit indre af. Og det er faktisk det, som tales profetiske ord, altså får profetiske ord. Og det, som er, synes jeg i hvert fald er interessant ved det, det er jo, at når det sker,
ja, så kan du tale lige så hurtigt, som det skal være, fordi så har det ikke noget at gøre med, hvad du kan præstere i dig selv, så har det bare noget at gøre med, hvad Gud kan gøre for dig og gennem dig. Og det er sådan set det, som er det helt afgørende. Det er, at Gud nu kan bruge dig til at formidle fred, glæde, som formidles ved den hellige ånd. Det er jo en af det, som er et kæmpe stort behov for i dag, kan man sige. Fordi det er faktisk alt for mange deprimerede mennesker her til lands. Der er selvfølgelig mange miler for det. Jeg ved, der er nogen, der bruger lattergas, og der er nogen, der bruger lykkepiller, og jeg ved ikke, hvad mere der er, de bruger, men de har en meget begrænset virkning, kan jeg godt sige. Men det der med at blive fyldt af den hellige ånd, det er faktisk noget, der varer ved. Og nogle gange kan det være så voldsomt, som for eksempel den dag, jeg personligt tog imod Jesus Kristus som min personlige frelser, og jeg gav Jesus mit liv og sagde, at jeg vil gerne blive ledet af ham. Og han tilgav mig mit gamle liv, og han førte mig ind i et helt nyt liv. Og så mest af alt faktisk, for mit vedkommende i hvert fald, så fyldte han mig med fred og glæde ved den hellige ånd. Jeg blev så fyldt med fred og glæde, så jeg faktisk sang hele tiden. Nu er jeg opvokset i en tradition, hvor man faktisk aldrig sang. Jeg sang aldrig sammen med mine forældre eller mine søskende eller noget af det. Det brugte vi bare ikke. Det eneste tidspunkt, vi kunne synge, måske et par sang, det var juleaften. Derfor kunne jeg så godt lide, når vi kom til juleaften. Men ellers så sang vi faktisk ikke sammen. Men den dag, hvor at Gud mødte mig, og jeg tog imod Jesus som min personlige frelser, der kunne jeg bare ikke lade være med at synge, enten jeg kunne eller ej. Og jeg var bare fyldt med fred og glæde, som altså blev formidlet til mig ved den hellige ånd. Så altså, Gud er god, han virker, og han vil virke akkurat nu. Så jeg tror, vi skal være lidt koncentreret om det lige her nu, at du, som ikke har fred og glæde akkurat nu, for det første, så ja, vi behøver måske ikke engang at finde årsagen til det. For ofte så er det egentlig bare, at vi henvender os til den levende Gud, og så lader os fylde af ånden. Fordi så bringer det fred og glæde med sig, uden at vi behøver at anstrenge os. Nu var det også sådan, hvis vi skulle anstrenge os ret meget for at få fred og glæde, så kørte vi vel meget snart træt af det. Men det behøver vi faktisk heller ikke, fordi vi får fred og glæde ved den hellige ånd. Og Gud, han vil altid lede os frem i fred. Det vil sige, der hvor vi har fred, den retning vi har fred i, der går vi bare. Det vil sige, vi går med Gud, og han vil fylde os med fred og glæde formidlet til os ved den hellige ånd. Den hellige ånd virker. Og det som den hellige ånd altså først og fremmest virker til, det er retfærdighed, fred og glæde ved den hellige ånd. Vi skal faktisk ikke glemme heller det første her, fordi at det som jo egentlig virker, når at vi ligesom kommer til Gud med vores liv, det er egentlig, at der bliver en retfærdighedssans, som bliver vægt til live inde i os. Sådan små ting faktisk. Og det er ikke sådan, at vi ikke vi kan sige, at vi ikke ved, hvad der er retfærdigt og hvad det er rigtigt, men Gud vil lære os til at gøre de rigtige ting også, sådan at det ikke er noget, der hindrer os i denne fred og glæde, som Gud han altså giver os. Og han giver os altså denne fred og glæde først og fremmest ved, at vi vælger en ting, vælger, at Jesus skal være min herre og min frelser. Og så vi tager en beslutning om,
at nu tager vi initiativet til at lukke Jesus ind. Det er ikke sikkert, at du forstår måske så meget, at det er ligesom det at bede sådan pæne bønner. Det behøver du heller ikke. Og det behøver måske ikke engang at være vældig avancerede bønner. Men det er, at du tager en beslutning om, at Jesus skal være din herre. Det er sådan set det afgørende, og det er det, som bringer fred og glæde ind i dit liv. Her har vi altså det 12. kapitel i første brev til Korinthierne fra Bibelen af. Og hvis du prøver at gå hen for eksempel i det 13. kapitel, så begynder det faktisk med, at han siger, og jeg vil nu vise jer en endnu ypperligere vej. Altså ordet ypperligere står jo her for. Jeg vil nu vise jer en endnu bedre vej. Og det er, den lyder således. Kærligheden, den er langmodig. Og det vil sige, at vi bliver først og fremmest fyldt med guddommelig kærlighed. Og kærligheden, den er langmodig. Kærligheden, den er mild. Den misunder ikke. Den praler ikke. Den søger ikke sit eget. Og så videre. Så vi kan blive fyldt med, altså gennem det at blive fyldt med Guds ånd, så kan vi opleve netop denne fred, som kommer, som så det bliver som noget, der bobler fra vores indre af. Så man kan sige det på den måde, der er egentlig to måder at bevise evangeliet på. Jeg kan ofte før så har jeg sagt, at det er at vandre med Gud, det er som det er som en fugl med to vinger. Og jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, hvordan det virker, når en fugl kun kan bruge den ene vinge. Det ser jo forfærdeligt ud. Så kører den sådan rundt om sig selv hele tiden, og det bliver ikke rigtigt til nogen ting. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er højre eller venstre vinge, den mangler. Den må nødt til at have to vinger. Og sådan er kristenlivet egentlig også. Og du har faktisk en samling af det. Det har du faktisk i de to kapitler her. Altså det 12. kapitel og det 13. kapitel i Paulus' første brev til Korinthierne. Og der er det faktisk sådan, at vi må blive fyldt med kraft til tjeneste. Og det bliver vi, når den hellige ånd kommer over os. Men først faktisk, eller i hvert fald samtidig, eller hvordan det nu virker, men det er udmærket, at det virker før. Og så må vi også opleve den hellige ånd komme ind og rense os. Det vil sige, få alle de der forhindringer væk, som Guds kærlighed kan fjerne fra os. Kærligheden er langmodig, kærligheden er mild, kærligheden, ja, og så videre. Og det er også et tegn fra Gud, når det virker i et menneskes liv. Så det er faktisk vigtigt begge dele. Dels det, at vi strømmer over med Guds kærlighed, og så det, at vi ligesom bliver fyldt med Guds ånd. Så man kan sige, at der er faktisk tre måder at blive fyldt med Guds ånd, hvor det står faktisk sådan, ingen bliver frelst uden ved den hellige ånd. Altså selve miraklet, at tage imod Jesus som frelser, eller selve miraklet at opleve en omvendelse, opleve at blive født på ny. Selve det mirakel, det sker ved den hellige ånd. Og det kan ikke ske ved nogen anden måde. Og det står jo også, uden helliggørelse kan ingen se Herren. Det vil sige, den hellige ånd må komme og rense os fra liv. Ja, det står faktisk, det gamle liv, vi har arvet fra fædrene af, det kan måske falde lidt forskelligt ud, hvordan det virker, men faktisk så er det sådan, altså ingen bliver frelst uden ved den hellige ånd, og ingen oplever den der, man kan sige, renselse af sjælslivet. Det sker også ved, at den hellige ånd kommer ind i os og renser os. Og så står der til sidst om, at vi kan blive
døbt med den hellige ånd, og så er det, der sker det der med, at det kommer fra vores indre af, så kommer det som strømme af levende vand, som strømmer ud fra vores indre af. Og det er det, som giver os kraft. Kraft til tjeneste. Kraft til at virke undergerninger. Kraft til at tale med Guds visdom, Guds kundskab. Kraft til at tale ud i tros ord, og kraft til at bede til helbredelse, og kraft til at virke mirakler, og at vi får kraft til at profetere og bedømme ånder og forskellige slags tungetale og udlægning af tungetale. Så det er altså den kraft, som Gud giver os, for at vi også gennem den kraft kan bevise, at Jesus lever i dag. Faktisk så er vi sat til at fremføre håndgribelige bevis på, at Jesus lever. Det tales jo også om, at vi skal gå ud, og så skal vi være hans vidner. Både i Judæa og i Samaria, og du kan også sige Danmark og Sverige osv. Men vi skal være hans vidner. Og det betyder egentlig, at vi skal fremføre håndgribelige bevis. Altså at være vidne for Jesus, det er egentlig det samme som at være i en hvilken som helst anden retssag, kan man næsten sige. Ikke også? At vi skal være et vidne for Jesus. Og hvis det er sådan, du møder op i en retssal, uden at have noget skriftligt med dig, uden at have et bevis med dig, så tror de ikke rigtig noget på dig. Det har ingen betydning. Og hvorfor skulle de tro på dig? De kender dig måske slet ikke. Og sådan er det egentlig også. Hvis du for eksempel går ud på gaden og vidner om Jesus, jamen, de kender dig måske slet ikke. Hvorfor skal de tro på det, du siger? Faktisk en del kristne er kommet til mig og sagt, jamen, det er så tungt, og folk vil ikke høre osv. Nej, men de skal heller ikke bare høre. De skal også se det, du virker. Altså, de skal se, at du fremfører håndgribelige bevis for, at Jesus han lever i dag. Jeg kan prøve at give et eksempel her til slut nu her. Husk, at jeg sad i flyet en dag sammen med en, som skulle fra Pakistan til Amerika, og jeg skulle så fra Pakistan til København. Så et langt stykke vej, så fulgtes vi af i flyet, og vi kom til at snakke om mange gode ting. Sådan. Og han har lige været i Mekka og besøgt den sorte sten dernede, og det har været en kæmpe oplevelse for ham. Og han brugte de første halvanden time i flyet til at fortælle om den sorte sten. Jeg ved ikke, om jeg helt fandt ud af, hvad det var, men altså, jeg lyttede i hvert fald meget spændt, og jeg lyttede meget efter det, han sagde. Og så bagefter, så skulle jeg så ligesom fortælle ham, hvad jeg har oplevet. Jeg har så lige været i Pakistan, og det kendte han jo så vældig godt til, fordi det var egentlig hans oprindelige hjemland. Så jeg fortalte ham, hvad jeg har oplevet i Pakistan. Jeg har oplevet, at blinde blev helbredt, døve hørte, og lamme gik, og jeg har oplevet en masse sådan tegn og under, når vi har bedt for mennesker i Jesu navn. Og han lyttede efter, det kan nok godt passe. Og så begyndte jeg så at fortælle videre. Jeg kunne forstå, at det var ikke nok for ham, fordi at han sagde sådan, vores hellige mænd, de kan jo også ganske meget, og så videre. Men så begyndte jeg at fortælle om alle dem, jeg har hørt om, der var blevet rejst fra de døde i Jesu navn. Og så studsede han øre, og så siger han så pludselig, det står i Koranen, at der aldrig været andre mennesker på jorden, andre profeter på jorden, end Jesus Kristus, der kunne oprejse fra de døde. Muhammed, han kunne ikke. Så siger han så, hvis det er sådan, at mennesker bliver oprejst fra de døde i dag i Jesu navn, så betyder det for mig, at Jesus ikke er død, så betyder det, at Jesus han lever. Så vil jeg gerne, at du kunne bede for mig i Jesu navn, sagde han så til mig. Fordi han var så overbevist om, at her er tale om reelle ting, noget som virkelig er nogle ting. Det er ikke bare en teori om et eller andet, men
men det var noget, som virkede. Og når man så kan, og allerbedst selvfølgelig, når man kan fremføre håndgribelige bevis for det. Nu var der ikke lige nogen omkring os der i flyet, som vi kunne bede for, ellers så kunne vi selvfølgelig have bevist det på den måde, men han var faktisk hurtig til ja, det troede han på, og så troede han også på, at det nyttede at bede til Gud i Jesu navn. Så han blev villig på grund af det, ja, bare det, at han i det mindste kunne fortælle nogle eksempler om, at det passer altså, at Jesus lever i dag. Så det er sådan set vældig afgørende. Så hvis du nu vil gå ud og vidne for andre, og det er jeg sikker på, at du gerne vil, når du nu har hørt den her udsendelse, så kan du gå ud og fortælle andre om Jesus. Men så husk ikke bare at fortælle noget med din mund, men helst også se, om der er noget, du kan gøre. Jeg har sådan et godt princip egentlig. Når jeg kommer til en ny by, så skal jeg bare finde ud af, hvad er deres største behov i den by, og hvad er deres største problem, jamen så skal jeg bare hjælpe dem med at afværge det problem, fordi så pludselig så vil de godt høre på mig. Og sådan er det faktisk helt naturligt den dag i dag, at hvis det er sådan, at vi bare kan formidle noget, der kan bevise, at Jesus han lever, så er faktisk folk slet ikke så vældig uvillige i dag. Og det er derfor, vi i dag hører rundt omkring fra Danmark, Norge og Sverige, hvordan at folk møder hinanden simpelthen på gaden, og folk standser op og lytter på, og de er faktisk klar til at tage imod Jesus med det samme. Så det er så det, jeg vil anbefale dig her til sidst. Giv dit liv over til Jesus. Lad Jesus blive din herre og din frelser, og bare, ja, det står faktisk så enkelt, kald på mig. Hvis du kalder på Jesus, så vil han høre dig, og så vil han ikke støde dig bort, så vil han tage imod dig, og så vil han gøre godt for dig. Så det er sådan set det, som er det afgørende, og det var også det, som skulle blive pointet i det her program, og det er sådan set det, som her også blev slutningen på denne faktisk serie her, som jeg nu har gennemgået. Og næste gang du så hører et program, jamen så har vi nok begyndt på en ny serie. Det her var faktisk kun én side i Bibelen de sidste 7 programmer her, men det er faktisk nok til at komme til tro på, at Jesus er herre. Og med det så siger jeg også nu tak til dig, som har været med. Jeg håber, vi ses igen i næste program. Tak for nu.